Jeg tænker, at en af de ting, der er vigtigt at huske på, når man er i sorg, det er, at livet det bliver ikke det samme igen. Men livet det bliver igen. Jeg synes, jeg har oplevet det både i mit eget liv og med de mennesker, jeg har mødt, som virkelig har været sorgfulde og meget kede af det. At pludselig og med tiden, så bliver det faktisk igen tid til at smile og tid til at glædes ved at være i live igen. Når man er i sorg, når man rammes af stor modgang her i livet, så er det vigtigt at huske på, at man ikke nødvendigvis kan regne ud, hvorfor det er sket. Er der noget, vi kan lære af Jobs bog i det gamle testamente, så er det, vi kan ikke regne ting ud. Og det er en grøft, man ofte kommer til at falde ned i, når man bliver ramt af sorg. Det er, at man gerne vil finde ud af, hvorfor. Ideelt set vil jeg sige, at sorgen den går over. Men det tror jeg faktisk ikke, at sorg gør. Jeg tror, at sorgen er en forsøg på at fastholde en kærlighed, der har været der. Så længe kærligheden har været der, og man fastholder kærligheden i håbet og mindet, så tror jeg også, der er sorg. Det kan jeg godt fortælle den sørgende. Jeg er ret sikker på, at det ikke føles som nogen trøst lige, når jeg siger det. Men måske bliver det en forståelse engang, som de kan se tilbage på. Oplevelsen af sorg kan være forskellig. Der findes mange udtryk for sorg, og der er ikke nogen rigtig måde at opleve eller sørge på. Det, der er vigtigt at huske, det er, at det er et grundvilkår. Alle mennesker vil på et eller andet tidspunkt i deres liv opleve, at nogen dør fra dem. Og på den måde kommer vi alle sammen ud i sorg. Ja, og den kan så vise sig forskelligt, udtrykke sig forskelligt. Men den har lov at være der, og der er hjælp at hente, for man er aldrig alene om den. Og det er det ved sorg, at man ikke kan holde ud at være i den hele tiden. Man vil gå ind af den, og man vil gå ud af den. Nogle gange kan man da opdage, at man måske kort tid efter, man har mistet et menneske, sidder og griner højt og hjerteligt. Og måske endda blive lidt flov over, at man kan grine, også selvom man egentlig burde græde. Men der er ikke noget burde, når det handler om sorgen.